kan køre ikke i en bush. De terninger, der hælder ned og giver duft. Altså, kan du følge mig? De der terninger, der hænger ned. Jeg kender ikke det der ding i en bil. Fester du meget? Sagio, tusind tak for dit raid. Jeg håber, I har haft en fucking hyggelig stream, og din chat har været sød ved dig. Hvad har I spillet? Doc, jeg har sagt til dig, de vil ikke se dig, altså. It's just Doc. Early morning i studio med Lux og Chanel. Et glas hver, ikke mere skarachel. Lader i fæld, skiller ned med en pill. Flyver som i jet, jeg kan slet ikke stå stille. Da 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 da. Du da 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 da. Har vi faktisk et vildt play her? Absolut ikke. Man. Jeg kan godt føle mig p-vagt, og det var sådan nogle, det var sådan, det var sådan, Yep. Han holder på stregen. Han får simpelthen lige, det skal han stå fra. Kan du se den der boks der? Ja, men du holder lige der. Det er boksen? Nej, det er det ikke. Så, hvad er det, du laver der? Hvad er klokken? Den er 16 år. Hvad må du holde her til? 15 år? 10 år. Godt. 5 år. Det er 1 minut for kørt. Du Det får bliver 712 kroner. Eller prøv at jeg føler sådan nogen, der tjekker fisker. Fuck, jeg føler det sådan nogen. Jeg ved ikke hvorfor. Sådan nogen, der tjekker fisketegn. Så kommer de ud der, så sidder der med laks. Ja, den laks der, må jeg se noget tegn på det. Ja, de kan bare se for langt. De spotter bare, hvis de kigger, man har sådan en fiskekur. De kommer bare løbende med sådan en FBI-badge. Yep. Er det en laks, der var der? Yep, det er godt. Hamperman. Ja. Fedt det der. Død igen. Der er en til top med. Hvor sødt. Altså. Så ved man ikke, om man er Ej, han har et skævt brillestil med 10 striber, det der. Ja. Det er klamrotte, det kan kender du der. Hvad fanden er det? Har man på strandet af? Strandet? Var det nogle pæne blomster? Det lignede lidt, de var rådne, men udover Nå, det, ja. så var det meget fint. Du skulle bare give dem til Modder, så. Jamen det er også det, jeg gør. Ja, sådan. Men hun er ikke hjemme endnu, så... Men nu skal jeg lige have min mysli-bar. Det er godt, du sagde mad. Eller mor. Ja, det sagde jeg sgu ikke rigtigt. Ja. Man hører dem, kan man vil høre, ikke? Du har spillet med ham derinde. Jeg kan godt huske mig, han dræbte mig en tid. Dræbte han der? Ja, mange gange. Hvorfor gjorde han det? Ja, det ved jeg ikke. Ja, hvad sagde han så, når han gjorde det? Eller hvad sagde du? Jeg så det godt, jeg var der selv, tror jeg. Nej, hvad sagde du? Ikke noget. Er du sikker på det? Jamen, jeg var der, så han sagde ikke noget. Så. Han sagde ikke noget. Han sagde hej, og så blev han slået ihjel. Hvem er ham den anden i callet? Jeg er lidt i tvivl. Det er Crack og... Crack, det er Mester Feden også. Og Dog MC34, det er Dog MC34. Jeg tror ikke, det er gættet den. Jeg tror, det var svært, den der. Jeg tror det egentlig, der er en Google-søgning. Nice try. Early morning i studio med Lux og Chanel. Et glas hver, ikke mere skarachel. Lader i fæld, skiller ned med en pill. Flyver som i jet, jeg kan slet ikke stå stille.